at jeg stod herovre og byggede og tænkte, da, det er super hyggeligt det her. Lige pludselig kan jeg bare høre ild. Så vender jeg mig om, og så er der bare ild i det hele. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en episode inden for Pontus Plus serveren. Og lige nu står jeg i den have, som vi byggede i sidste episode. Og før vi går i gang med videoen, skal vi altså lige kigge på lidt respons, jeg har fået fra jer i sidste video. Og det første, det var Isabella, der spurgte, om jeg ikke skulle have en anvil i den her have. Og selvfølgelig skal jeg det, fordi det skal man jo bruge, når man enchanter ting, eller i hvert fald, når man lægger ting sammen, eller lægger bøger oven på tools osv. Så selvfølgelig skal vi have det. Så fik jeg også en kommentar fra Amalie, som spurgte, om vi ikke kunne lave en slags dagbog, som jeg kunne skrive i slutningen af hver episode. Og så i den sidste episode kunne jeg læse det højt. Og til det skulle vi altså bruge den her bog, som står her. Jeg ved ikke, om der nogensinde kommer en sidste episode, hvor jeg ved, det her, det er den sidste episode, fordi det kan man aldrig helt rigtig vide, men vi kan i hvert fald godt skrive ting, og så behøver det ikke bare være en pyntende pyntebog. Det er også lidt kedeligt, ikke? Men vi skal selvfølgelig lige lave videoen først, så vi skal først skrive i den i slutningen af episoden. Så skal vi også sige velkommen til to nye Sofia i den her omgang, og have to fisk ind i akvariet. Så vi tager lige to fisk her, plop, og plop. Tak. Den første fisk hed Sofie Rønnow, og den er her. Og den anden fisk hedder Cecilia Holm Larsen. Sådan der. Lad os få sat dem ud i akvariet. Sådan der. Lad os få sat, det var Cecilia Holm Larsen og Sofie Rønnow ud her. Tusind tak for jeres kanalmedlemskab. Det er mega sødt af jer. Det kan altså godt være, at vi snart er nødt til at udvide det her akvarie. Jeg synes godt nok, der er kommet mange fisk i. Og de sidder bare og hygger sig nede i alle de her små koralfiduser, som jeg har sat i. Og nu er jeg taget ned i safirzonen, fordi jeg har faktisk bygget tre nye safirbuer i mellemtiden, som jeg skal vise jer. Jeg vil rigtig gerne have bygget dem på video, men vi når aldrig rigtigt at få lavet andet på video, hvis jeg skal bruge alle videoerne på at bygge safirbuer. Så derfor så har jeg lavet lidt off-cam, og så kan jeg vise dem frem nu. Men i sidste episode, der spurgte jeg faktisk Jeanette om, hvad hun synes, at hendes skib skulle hedde. Så vi skal selvfølgelig lige have givet det skib et navn på. Og det er selvfølgelig det her skib, vi snakker om. Og jeg tror faktisk bare, vi går ind ad døren. Så står vi på det flotte skib, men lad os hoppe herned, sådan så vi kan skrive navnet. Det plejer lidt at stå enten i den ene ende eller den anden ende, så jeg tænker, at det bliver... Kan vi komme op her? Det kan vi slet ikke. Vi kommer faktisk aldrig nogensinde ud herfra igen. Jeg tror lige, jeg åbner her, sådan så jeg kan komme ud. Hvis vi skriver navnet her... Sådan der, og der skal stå det gode skib Stump. Det synes jeg er et rigtig godt skibsnavn. Især fordi jeg synes, det rimler lidt på Rasmus Klump, og i Rasmus Klump, der er også et skib. Men det er Skægs skib, og det er ikke Klumps skib. Men det her, det er Jeanettes skib, og det hedder det gode skib Stump. Men nu bliver det spændende. Nu skal vi kigge på de tre buer, jeg har bygget siden sidst. Det første her, det er til Ariana Scheitigers hest. Og der har jeg fået lavet en lille fin bakke, fordi jeg, det tror jeg, at der var nogen, der foreslog på et tidspunkt, at jeg skulle bygge en bakke eller en, et eller andet til en hest. Jeg havde egentlig først tænkt mig, at der skulle være en lama herinde, før jeg fik bygget hele buret færdigt, men den farve lama, jeg skulle bruge, det kunne jeg ikke lige finde lige der. Så det blev til den her hest. Og så har jeg fået blomsterne til at matche den orange farve i loftet. Det næste bur, vi skal kigge på, det er også en hest, og det er Hesteelsker. Og det var hende, der hed Clara og sagde sig før i tiden. Nu hedder hun altså Hesteelsker, og hun vil gerne have en lysebrun hest med sokker og blis. Eller hun vil faktisk gerne have en med en stjerne, men man kan kun få dem med blis. Og der har jeg egentlig fået inspiration inden fra Star Stable, hvor der er sådan nogle kornmarker, man kan løbe igennem. Og så har jeg lavet det lidt, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal kalde det her, jeg har lavet i toppen. Der er i hvert fald noget levende ild i en lampe her. Og så ved jeg ikke, hvad det skal ligne, nogle hylder eller et eller andet. Jeg synes bare, det ser fint ud. Det ser rigtig hyggeligt ud. Og det sidste bur, jeg nåede at lave i den her omgang, det er simpelthen Oscar Slots hund med lysegrønt halsbånd. Og der har jeg fået det til at ligne, at han sidder inde i en slags hule med en masse vines og noget vand og nogle svampe og nogle flotte blå blomster. Og det bur blev jeg faktisk også rigtig tilfreds med. Og de har selvfølgelig alle sammen fået en dør derind, så jeg kan komme ind og besøge dem. Bum, hvis jeg lige går ind her. Whoops. Så kan man se, der står Oscar Slot her. Men det er jo en lille smule tidskrævende at lave de her buer, så derfor så går det ikke super stærkt. Men jeg havde heller ikke regnet med, at det ville gå så stærkt med kanalmedlemmer og nye Sofia hele tiden. Men det er da bare super dejligt, at have lyst til det, og så skal jeg selvfølgelig bare bruge lidt af min fritid på at sidde og bygge Sofia-buer hernede. Sådan så vi kan få en mega lang gang. Prøv lige at se, hvor mange vi har indtil videre. Jeg skal nok også til at have rykket de her kister. Jeg synes lige, jeg har rykket dem. Men nu skal de altså ned i den anden ende, så byggematerialerne er dernede, hvor jeg kan nå dem.
i sidste episode, der spurgte jeg jer også, hvad I synes, at den her top skulle hedde, eller bakke, eller hvad man skulle sige, som var helt rød med blomster. Og I er simpelthen kommet med vildt mange gode forslag, og jeg har virkelig skiftet mening en million gange, fordi I havde så mange gode forslag. Men jeg valgte faktisk et forslag, som der var flere gange i forskellige variationer, og det jeg har valgt at kalde den, det er rødtoppen. Så vi skal selvfølgelig lige have et skilt på. Og jeg tror, vi sætter det lige her. Sådan der. Jeg har skrevet velkommen til rødtoppen, adgang på eget ansvar. Fordi at det er altså ikke helt ufarligt at komme op i de her buske her. Prøv lige at se, hvor ondt det gør. Avsen, bavsen lige i fødderne faktisk. Ikke i mausen. Men vi har egentlig ikke noget formål med det indtil videre, men det ser ret godt ud. Og jeg synes, det er en fin ting, man lige kan komme og se på, hvis man har lyst. Men det, jeg tænkte, vi skulle lave i dag, det er en XP farm, fordi jeg har gået mega længe og manglet en XP farm. Og jeg ved godt, jeg kan jo bare fiske, men jeg glemmer det. Jeg glemmer simpelthen at stå og fiske, og jeg har behov for noget, hvor jeg bare lige kan gå ned og lige slå på lidt, og så har jeg lige en lille bunke XP. Det behøver ikke være det mest effektive i verden. Det skal bare være, når jeg lige skal bruge et par levels. Og så var jeg nede og grave den anden dag, fordi jeg skulle bruge lidt kul, og så stødte jeg lige pludselig ind i en spawner. Og så stod der faktisk, at den spawner, den var claimet, men så skrev jeg lige til Anders og spurgte, om det var okay, at jeg overtog den. Og så sagde han, at det var helt i orden. Den blev claimet på den første dag herinde. Så den skulle de altså ikke lige bruge alligevel. Men jeg havde været nede og grave et godt stykke tid, og jeg anede simpelthen ikke, hvor jeg var henne. Så jeg tænkte, okay, hvis jeg graver op her, hvor ender jeg så? Og det der skete, det var faktisk, at jeg endte lige her ved min hestefarm. Så jeg var faktisk ikke særlig langt væk hjemmefra. Men lad os lige gå hele vejen ned til den her spawner. Sådan her. Jeg har lige fået blokeret lidt af, sådan, så jeg ikke blev skudt. Og jeg har også prøvet at slå lidt på dem fra forskellige sider. Men vi skal altså have lavet en farm ud af den her skeletspawner. Jeg har fundet et meget simpelt design på YouTube. Det er af en gut, der hedder Astro Falcon, og jeg kommer til at linke den ned i beskrivelsen. Men jeg ved ikke, om jeg kommer til at gå 100% efter den endnu, fordi at han har nogle forskellige ting med, at han kan lave nogle game rules og sådan, og det er altså ikke det, jeg er ude efter. Og det skal også bare være stille og roligt, så jeg prøver lige og... Nu begynder der også spawne skeletter, det skal der altså ikke. Hold lige op med det. Stop. Okay, så det første, der skal ske, det er egentlig, at vi skal grave ud, sådan, så det er 9x9 blokke. Det vil sige, at der skal være 1, 2, 3, 4, som er frit på hver side. Og så skal jeg selvfølgelig grave det lidt større, fordi jeg vil gerne have, den ser lidt pæn ud, så jeg skal bygge væggene i noget andet materiale. Noget træ eller et eller andet, sådan, så det passer til resten af temaet på hele vores base her. Okay, og nu har jeg sådan nogenlunde gravet ud i bunden. Og der var det, så jeg lige blev mindet om, hvorfor at det er vigtigt at tage toppen først. Hvordan kommer jeg nu derop og miner resten der? Ja, det må jeg i hvert fald lige finde ud af. Okay, nu tror jeg altså, jeg er færdig med at grave ud. Der er i hvert fald 4 blok til hver side, og så er der en ekstra, sådan, så jeg kan sætte en væg på og gulv og loft og det hele. Vi skal også have nogle lamper i, men der tænker jeg, at jeg lige laver en lille sti bag ved dem, sådan, så der kan komme lys i bagefter. Det skal nemlig være nogen, der kan slukke, fordi en spawner kræver, at der er helt mørkt, for at der kan spawne de her skeletter. Og det er så også derfor, jeg har sat en hel masse de her fakler rundt omkring, fordi jeg gider ikke have, at der spawner skeletter, samtidig med, at jeg går og arbejder på det her. Men mon ikke, at det kommer til at ske alligevel på et tidspunkt. Men jeg tror faktisk, at jeg vil beklæde væggene med nogenlunde det samme, som jeg har nede i min fiskefarm, med hvor jeg bare har de her stairs oven på hinanden. Det synes jeg nemlig ser rigtig fint ud, og jeg synes ikke, at det her lokale, det behøver at være super avanceret. Det skal bare ikke være sten, fordi det synes jeg i hvert fald er kedeligt. Se, det pyntede da en lille smule. Jeg har fået sat en lille smule træværk på væggen, og undervejs kom jeg muligvis til at fortryde, at jeg havde sat træ på, fordi der var en lavasø hernede, som var dækket til, men den satte alligevel lige ild til nok sådan et stykke her, eller et eller andet. Jeg stod herover og byggede og tænkte, da, det er super hyggeligt det her. Lige pludselig kan jeg bare høre ild. Så vender jeg mig om, og så er der bare ild i det hele. Men jeg nåede altså at få slukket det, og så fik jeg bygget det igen, og bygget resten, og nu er jeg færdig. Og jeg har stadig torches over det hele, fordi jeg gider stadig ikke at have besøg af skeletter. Men som sagt, så skal vi selvfølgelig have noget lys i de her lamper, men det bliver ikke lige et projekt til at starte med. Til at starte med skal vi faktisk have fjernet noget af det her igen, så skal vi have noget glas i, og så hernede skal vi lave et lille lokale, hvor jeg kan stå og kigge ud på skeletterne. Ja, jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg byggede det så. Det var da godt nok dumt tænkt af mig. Så er jeg kommet en lille smule videre. Jeg har fået lavet et lille glo-lokal, kan vi kalde det, hvor man skal stå og kigge ind på dem her. Eller det vil sige, man skal ikke rigtig kigge ind på dem, vel? Det vil være mærkeligt, når man skal stå herover og smadre dem ihjel. Sådan så
deres ting kommer ned i den her egentlig. Det er meningen, at den kun skal være én bred, men der er kommet den der opdatering, hvor at der kun kan være, at det 25 mobs eller sådan noget på samme blok. Og derfor har jeg simpelthen gjort det lidt mere besværligt for mig selv, for at få et større udbytte, sådan så de kan gå rundt her, og så skal man ellers bare smadre dem sådan her. Så har de alle de her gange 25 at gå på. Og det er som sagt ikke det mest effektive, jeg er ved at lave her, men bare lige sådan, det skal bare være lidt hyggeligt, og bare lige en lille smule XP, jeg kan få ud af det. Herover tænker jeg, at der skal være udgang og indgang, og det vil jeg lave med vandelevator. Det her har jeg lavet med slabs, fordi så kan der være slukket lys herinde. Et eller andet sted skal jeg også have sat en kontakt ind til at tænde de her lamper, men det har jeg ikke lige fundet ud af, hvor det skal være endnu. Men det vi skal lave nu, det er, at vi skal have lavet den gang, hvor skeletterne skal falde ned, og så skal de hen, og så skal de blive transporteret op, og så skal de blive transporteret hen, og så skal de falde ned, sådan så de har taget lidt skade. Jeg ved ikke helt, om det kommer til at passe med, at det er på hard mode, men nu prøver vi os bare frem og ser, hvordan det går. Vi skal i hvert fald grave 1, 2, 3 blokke ned. Wow, det er lige før, vi får langt ned. Det er slet ikke sikkert, at jeg kan komme til det her. Okay, nu skal vi lige tage og tænke os om, fordi nu er vi kommet ned her, og det er faktisk meningen, at vi bare skal grave 6 blokke hen, men der er bedrock i vejen begge steder. Så jeg tror muligvis godt, at vi bare kan gøre sådan her, men jeg er ikke helt sikker. Jeg håber, at vi bare kan lige snore den sådan her, men jeg er faktisk ikke helt sikker. Det næste, vi skal gøre, det er, at vi skal grave 23 blokke op, plus 2 ekstra, sådan så der er plads til skeletterne. Okay venner, her er en lille smule mørkt, men jeg tror faktisk, jeg er nogenlunde færdig nu. Lad os lige tage og tænde for lyset herover. Så, når lyset er tændt, så spawner der stadig en lille smule skeletter, men ikke super mange. Jeg synes, det har drillet mig en lille smule, det her system. Jeg har været nødt til at sætte en slapper på der selvfølgelig, så der ikke står nogen derop. Og så er det lige et lille problem, at de der mobs, de ikke bare går ind i hinanden, men at de skubber til hinanden. Fordi at, så kan de simpelthen ikke beslutte sig for, hvem der skal først ned i det der hul. Og det kan jo lede til nogle situationer, som er en lille smule problematiske. Men altså, de kommer alle sammen derned på et tidspunkt. Det er chill. De skal nok finde ud af det. Jeg har fået sat noget lys i, som slukker her, når jeg slukker for den her. Og det har jeg faktisk ikke selv gjort, fordi det kunne jeg ikke finde ud af. Så det måtte jeg få min kæreste til, og han er langt bedre til den slags, end jeg er. Så det virker nu, der er en lille smule delay på, men det gør ikke noget. Det er jo bare for at tænde og slukke farmen. Men jeg har stået her i cirka 20 minutter med lyset slukket, og der er kommet denne her mængde mobs. Og de burde gerne, altså i hvert fald dem, der ikke har armor på, de burde gerne dø, når jeg gør sådan. Okay, der var ikke nogen, der døde der. Jo, et par stykker dør der engang imellem. Men man skal selvfølgelig lige slå et par gange, for at de dør. Men jeg tænker, når vi har nogle stensvær liggende hernede, så gør det faktisk ikke så meget, fordi sten er jo gratis, og træ, det er jo nærmest også gratis. Så vi skal egentlig bare lige have slået på alle dem her. Lige nu går det en lille smule sløvt, synes jeg. Den kan heller ikke rigtig tage alt XP'en op. Så skal jeg have lagt noget kappe på, har jeg lavet mig fortælle, sådan, så XP'en ikke falder ned i hopperne. Men ellers så kan jeg faktisk bare gøre sådan her. Hvis jeg hopper herop, og så lige bruger min elytra herind, så kan jeg faktisk samle det op. Ui, det går stærkt det her. Og alle de ting, de taber her, de ryger sig ned i de her hoppers. Og så kan jeg samle dem op og fordele dem i de barrels, jeg har herovre. Så skal jeg egentlig også have en grindstone hernede. Det er jo simpelthen det mest geniale, fordi netop med skeletter, de spawner ofte med en masse enchanted armor og en masse enchanted buer. Hvilket vil sige, at jeg kan få ekstra XP ved at disenchante det. Det hele er ikke lige kommet herned endnu. Og jeg har også samlet noget op, kan jeg se, fordi jeg var lidt for grådig at skulle op på den her kant. Men jeg har allerede fået 31 levels, og da jeg gik i gang med det her, der havde jeg 17 eller sådan noget. Jeg kan ikke helt huske det. Så det er faktisk gået pænt stærkt. I forhold til de sværeste levels, det er, når man kommer op omkring der ved 30. Men jeg får lige lavet sådan en grindstone, og så vender jeg tilbage. Hov, hej. Okay, så en grindstone, den laver vi ved 2 planks, 2 sticks og en stone slab her. Og lad os sætte den op et sted. Hvor skal vi sætte den egentlig? Jeg synes, den er ret dekorativ, men jeg kan ikke bare sætte det på det her slabs, fordi så ser det dumt ud. Se, hvis vi nu lige laver et hul i gulvet her og sætter den her. Jeg har set pænere ting. Det kan være, jeg finder et bedre sted til den på et tidspunkt. Men skal vi ikke bare gøre sådan her? Og så kan vi egentlig tage de ting. Okay, nu tror jeg, alle sammen har bevæget sig herned. Så kan vi tage alle de ting, der er enchanted. Bum, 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 bum. Bum. Det var sådan set dem.
Og så kan vi tage dem over i grindstone og disenchante dem. Nu behøver jeg så ikke lige flere levels lige nu, fordi at jeg har 32. Hvis jeg skal enchante noget, skal jeg kun bruge 30. Så det er okay. Jeg lægger dem lige tilbage, og så kan jeg disenchante dem på et andet tidspunkt. Men det giver jo også en hel masse bones, den her farm. Og jeg elsker bones, fordi ved I, hvad man kan med bones? Det kan man overhovedet ikke her. Man kan lave det til bone meal, og så kan man lave det til bone blocks. Og det er altså en blok, jeg ikke har bygget med længe. Men den er ret fin. Den tror jeg godt, jeg kunne finde på, på nogle ting at bruge til. Men som I kan se, farmen er tændt, og der er stadig spawnet 2 skeletter. Men jeg kommer ikke til at stå hernede hele tiden. Det meste af tiden kommer jeg nok til at være et godt stykke væk fra den her spawner. Og så tænker jeg ikke, at der kommer til at spawne ting alligevel. Men det var også sådan set selve spawnområdet, selve XP-farmen. Hvis vi går herud, så er det herude, jeg skal have min udgang og min indgang. Og det er simpelthen, det bliver vandelevator. Og der har jeg været nødt til at lave det til sten, fordi der blev ved med at gå ild i mit træ. Der var simpelthen lava et eller andet sted. Og uanset hvor meget jeg fjernede, så blev der ved med at gå ild i. Og jeg tror også, der er noget derop. Og til sidst gad jeg bare ikke mere. Så sagde jeg, nul putte. Og så så satte jeg simpelthen bare sten i stedet for. Men jeg skal have lavet nogle vandelevatorer her, og når jeg så har gjort det, så tænker jeg, at vi skal se, hvor det ender oppe for toppen. Jeg ved godt, hvor det ender. Det er ikke et særligt heldigt sted, kan jeg fortælle jer. Og så skal vi have ryddet det op og have lavet noget skulpturværk derop. Men jeg vender tilbage. Okay venner, så er der vandelevator, der er både op og der er ned. Den skal vi ikke bruge lige nu, men lige nu skal vi opad. Og lad os så se, hvad der er oppe på toppen. Ups, der er så lige op i vores wheat farm. Ah, det er en lille smule uheldigt, men det betyder jo også, at det endelig er på tide, at vi skal rive vores wheat farm ned, som Emil han lavede i starten nærmest. Og så skal vi have bygget en ny. Det gør vi selvfølgelig ikke lige i dag, men den kommer på listen, og det samme med gulerødderne. Så først skal jeg lige have fjernet det hele, og så skal vi finde ud af, hvad vi skal bygge bagefter. Shooting me with words, but I won't let them bruise. Even though it hurts, I won't show it to you. Cause it will ricochet, I won't let it bite. I will look at you and tell you that I'm alright. Like a ricochet, it will come back to you. I don't care about you anymore. So you can't hurt me like you did before. Let me tell you.
så blev vi endelig færdige med den her bygning hen over min nye XP-farm, og lad os lige gå ud og kigge på den. Okay, og jeg er helt med på, at indgangen den er altså en lille smule smal, så man skal lige gå helt lige på. Men jeg synes altså bare, at det var super fint med sådan noget her langs siden. Og så det der med detaljerne, der skal bare rigtig mange af dem. Lad os prøve at komme herud og kigge på det. Vi hopper lige op på en bakke, så vi kan se det lidt mere ovenfra. Det ser sådan her ud. Og det ligner vel egentlig meget noget af det andet, jeg har bygget, men det skal det jo også helst. Det er trods alt samme tema. Så er der lidt bambus på, lidt lamper, og jeg har lavet lidt detaljer i taget, fordi at til at starte havde jeg ikke lavet de her ekstra på, men så synes jeg lidt, at taget blev en lille smule fladt. Og jeg kom sådan lidt til at tænke på Anders Hans fødder, da jeg så det, så jeg satte lidt flere detaljer på. Og så er det så her, man kan komme op og ned i min XP-farm. Væggene har jeg ikke lige fået udskiftet, så de er stadig sådan lidt grimme. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde får gjort det, fordi altså, det er meget kort tid, man ser det. Så det er måske ikke lige det vigtigste i verden. Og så er der jo faktisk kun én ting tilbage, som vi skal i dag, og det er, at vi skal have skrevet i vores dagbog, som vi blev enige om i starten af videoen. Så lad os lige tage at gøre det. Vi skal selvfølgelig ikke have en pyntebog mere. Nu skal det blive til en dagbog. Så hvis vi starter med at skrive episode 16. Kære dagbog. Og så kunne vi jo gøre det på den nemme måde, at vi kunne skrive, i dag har vi lavet en XP-farm. Men jeg synes, det er måske en lille smule kedeligt, og det er altså ikke sjovt at se tilbage på. Så jeg skriver, i dag lavede vi et mørkekamper, hvor vi kan smadre skeletbanditterne og hugge deres egen dele. Det var en god dag. Det synes jeg egentlig er et meget godt dagbogsindslag, så lad os tage og sætte vores dagbog tilbage her. Men så tror jeg desværre ikke, vi når mere i dagens video. Hvis du kunne lide den, så må du meget gerne smide en like. Og hvis endnu ikke du er subscribet til min kanal, så håber jeg, du har lyst til at gøre det. Og så ses vi ellers bare i min næste video. Hej hej!